velkommen til Sportsvideoen. I dag vil mig og Bent lære at spille fodbold og håndbold. Og jeg skal starte med at stå på mål. Nej, jeg skal starte med at skyde. Nej, rend ind i målet, Peter. Nej, jeg skal skyde. Er du klar? Jeg skyder et klasseskud. Ja, det gør jeg. Jeg er klar. Sådan, så er du det. Det er ligesom i Superliga. Det var lidt bedre. Prøv igen. Så kom så ind på det. Hvorfor skulle du skyde den derhen, du? Jeg står jo lige her. Totalt godt skud. Det var vennen. Nu er jeg. Ja. Godt. Nu er det min tur. Og mit navn er Børge. Nu vil jeg se, om jeg kan ramme bolden. Oj! Au! Det gik ikke så godt. Jeg prøver igen. Og han prøver. Au! Ej, hvad laver du? Han kunne ikke. Det er meningen, vi skal spille så gode som dem i Superliga. Ja. Den er dårlig. Det ved jeg godt, Bent. Prøv lige at skyde igen. Jeg skal kunne ramme bolden. Godt. Fodbold er kedeligt, Bent. Kan du ikke spille håndbold i stedet for? Jo, det kan vi da godt. Det er meget sjovt at lære. Ja. Du starter med at skyde, du. Ja. Okay. Så skal jeg lære at spille håndbold. Okay. Og han skyder. Prøv. Hey, du. Det er jo ikke fodbold. Det spiller vi kun om vinteren, du. Nå, okay, jeg prøver igen. Skæg der. Ej, nu prøver jeg lige at skyde, du. Okay. Du er mega dårlig til det her. Hej alle jer derhjemme. Jeg er Lionel Messi. Jeg dribler. Ej, det er sgu ikke så god til, du. Jeg løber bare. Nå. Jeg kostet. Ja, I var du dygtig. Det var også vinden. Kom, vi prøver en anden dag. Ja. Næste afsnit kan I se i anden del af Sportsidioterne.